Så vi får ham lige med igen, min lille søde hundevalg, Bølle. Husk at like alle mine film ude på YouTube, lige med det samme, når I får tid til det, med min lille søde lille hundevalg, Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Sådan der. Ja.